Hej og velkommen til Junglehaven i Danmark. Det er det lige en midtvinter video. Bare lige for at vise, hvordan det går her i haven. Og som man kan se, så ser det mest af det godt nok ud, selvom vi har haft nogle kolde nætter. En på minus 10 blandt andet. Og i nat var det så minus 3. Vejrudsigten havde sagt 0. Så det var rigtig sjovt at stå op til. Jeg for rundt herude kl. 6 i morges og smed flis over de mest sarte. Velvidende, at det måske var for sent, men umiddelbart ser det ud, som om at det er gået godt. Det er jo så blevet varmet op af solen her nu, fordi vi har haft hele 4 grader. Vi har fundet ud af, at det er noget nemmere at trække en flispose ned over de der planter, hvis der står en pind med en dåse på. Fordi ellers så stikker pinden hul i flisen. Og det giver jo min mand en rigtig god undskyldning for at få drukket nogle bajer. I dag er det jo helt godt vejr, men i videoen viser jeg nogle klip fra da det var koldest. Og hvor vi var nødt til at tænde for vores varmekabler. I år har vi valgt at beskytte alt, fordi vi mistede en del planter sidste år. Og heldigvis, fordi vi havde minus 10 grader natten mellem den 24. og den 25. Og der er minus 8 nu. Så jeg håber, det klarer sig. Vi har jo varmekablerne, og de er tændt nu. Og jeg håber, det giver bare lige den ekstra varme, som gør, at det overlever. Som man kan se, så er bassinet fuldstændig frosset til. Vi har vores lille isbjørn, som vi kalder den, tændt, som holder en våge åben for fiskene. Når vi snakker vinterhårdførhed og planter, så er det jo som regel kun temperaturen, der bliver nævnt. Men når man ser på sådan en typisk vinterdag i Danmark, 0-2 grader og en fugtig tåge, der bare hænger over alt, så tror jeg, det har lige så stor betydning som temperaturen. Og det kan også godt være, at nogle planter kan tåle ned til minus 10. Det er fint nok, men hvis de så ikke bliver varmet op i løbet af dagen, og det gør de jo typisk ikke i vores vinter, så kan det være, at temperaturen stiger til et par grader plus, men det er jo ikke helt nok. Så der er mere i det end bare temperaturen. Vi har prøvet en del forskellige palmer i haven. Men mange af dem døde, selvom vi dengang havde milde vintre med temperaturer på minus 3 eller minus 4 grader Celsius. Også selvom de ifølge leverandøren kan tåle meget lavere temperaturer. Derfor var de ikke vinterbeskyttet og kunne måske have overlevet, hvis de havde været det. Men det er derfor, jeg siger, at hårdførhed ikke kun handler om temperaturen. Der er Trachycarpus fortunae og Trachycarpus wagnerianus. De skulle ifølge leverandøren kunne tåle ned til minus 13, minus 15 stykker. Her i vores have har de overlevet minus 3-4 stykker uden beskyttelse, men de døde alle efter minus 14 og 2 ugers døgnfrost, hvor der var minus 4, minus 6 sidste år. I år bliver de beskyttet, når temperaturen falder til under minus 4, og indtil videre har de overlevet minus 10. Så er der Rapidophyllum hystrix. Den skulle ifølge leverandøren kunne tåle minus 20. De har overlevet minus 3-4 stykker uden beskyttelse, men 3 ud af 4 døde sidste år, hvor det var minus 14 en nat. Og så havde vi de der 2 ugers døgnfrost. I år bliver den sidste, vi har, beskyttet. Så er der Butia odorata, som ifølge leverandøren skulle kunne tåle minus 7. Den har overlevet en minus 3-4 grader med beskyttelse, men de døde sidste år. I år bliver de så ekstra beskyttet. Brahea edulis. Den skulle ifølge leverandøren kunne tåle minus 8 grader, og de døde selv ved minus 3-4 stykker. Og de var beskyttet med sådan et tag, for at der ikke kom vand ned i midten af dem. Nanohops. Ritiana, tror jeg den hedder, skulle ifølge leverandøren kunne tåle minus 13. De døde ved
en minus 3-4 stykker, selvom de er beskyttet med en flispose. Serinora repens skulle kunne tåle minus 8. De døde alle ved minus 3-4 stykker, selvom de er beskyttet med en flispose. Camadoria radicalis skulle kunne tåle minus 8. De døde ved minus 3-4 stykker, selvom de var beskyttet med en flispose. Og så er der Camadoria microspatix, som skulle kunne tåle minus 8. De døde ved en minus 3-4 stykker, og de var også beskyttet med en flispose. Så er der rigtig mange af de her palmer, som vi ikke gider have, fordi de kommer ikke tåle vores klima. Dem vi har derude nu, det er Trachycarpus fortunei og Trachycarpus wagnerianus. Så har vi den der ene Rapidophyllum hystrix tilbage, og så har vi Butia odorata. Måske kan I huske, at vores Yucca gloriosa her, den var ved at blomstre. Og det var lige inden frosten, så det kom der ikke noget ud af, som man kan se, så de blomster fuldstændig svitset af. Ærgerligt. Og her er teltet med alle de små kolokasier. De har haft det rigtig godt herude, som man kan se. Og mine små baby tetrapanax har også klaret sig rigtig fint herude. Der er... Skal vi prøve at se, om jeg lige kan komme lidt tættere på. Så der er i hvert fald 5 små planter, der har overlevet. Og så har jeg taget nogle stiklinger af nogle andre ting, som også klarer sig rigtig godt herude. Isen på bassinet er heldigvis stort set væk igen, men det kan jo sagtens nå at blive rigtig koldt i februar og i marts. Vi er jo kun halvvejs igennem vinteren. Vi må se, hvad der sker. Det var alt for denne gang. Tak fordi I kiggede med.